Hej, jeg hedder Dennis. Jeg er salgskonsulent ved Fyns Kranudstyr. I dag vil jeg fortælle jer lidt om vores app, som spiller sammen med EasyCert, hvor man online kan se sine certifikater og om produktstatus på sit løfteudstyr. Efter en service vil vores mekanik komme på, hvor man kan se, hvornår den er blevet certificeret, hvornår den skal certificeres næste gang, et unikt certifikatnummer, så har vi et udstyrs-ID, man selv kan bestemme, hvad man vil skrive i. På bagsiden af denne her, der har man en lokation, i det her tilfælde er det vogn 1, og så vil man kunne scanne QR-koden for at komme ind og læse mere om produktet. For at scanne QR-koden, logger man ind i sin app EasyCert. Når man logger ind, kan man trykke på scan. Sådan. Når man så har scannet sig ind på udstyret, så kan man se de samme oplysninger herinde. Det unikke certifikatnummer. Udstyrs-ID, man selv må udfylde, at det er et rundsling. Hvornår næste service er, sidste service, og at den er i service. Hvis man så gerne vil se det rigtige certifikat, klikker man her, så kan man se det rigtige certifikat. Man kan også gå tilbage, og så kan man se, at det her det ligger i København, i vogn 1, og at den kan løfte 2 ton, 8-4 meter lang, hvem der har bestilt det, og hvornår den er produceret, hvem der har leveret det, serienummer på det, og et ordernummer, og også vores varenummer. Så alt det her vil gøre det 100 gange nemmere, når du skal bestille et nyt igen. Eller i tilfælde af, at arbejdstilsynet kommer forbi og skal se dit certifikat. Så trykker man bare, og certifikatet er fremme. Som servicekunde ved os, der følger EasyCert automatisk med, og man kan logge ind direkte fra vores hjemmeside, så man behøver ikke logge ind flere steder fra. Så er du interesseret i at høre mere omkring vores online certifikatløsning EasyCert, og hvordan vi kunne hjælpe din virksomhed, så kontakt enten mig eller en af mine gode kollegaer.